Vi skal kigge på Roman Jakobsens kommunikationsmodel, som er en model, der kan bruges til at analysere afsender-modtagerforhold i forskellige tekster. Det kan være en avisartikel, eller en strikkeopskrift, eller en YouTube-video for den sags skyld, hvis vi ser begrebet tekst som et meget vigtigt. Her har vi selve modellen, og som man kan se, så er der nogle forskellige elementer, som man skal identificere i den tekst, man er ved at analysere. Først og fremmest så kan vi kigge på, hvem der sender den her meddelelse, hvem er afsenderen af teksten. Prøv at karakterisere afsenderen. Så kan vi kigge på, hvad der rent faktisk bliver sagt, hvad er meddelelsen, og på hvilken måde og med hvilken virkning bliver det sagt. Altså vi kan kigge på kanalen eller det medium, som meddelelsen bliver sendt igennem, og den effekt det har. Så kan man kigge på, til hvem meddelelsen bliver sendt, altså hvem der er modtager af meddelelsen. Retningen her går fra venstre mod højre, som man kan se på pilene. Og så kan der også godt være feedback fra modtageren til afsenderen. Det kan være for eksempel, hvis det er en YouTube-video, som er blevet sendt ud, så kan modtageren skrive en kommentar i feltet under videoen. Det kan man se som en form for feedback til afsenderen. Hele den her kommunikation, den er indlejret i en situation, og den her situation er indlejret i et bestemt samfund. Hvis man skulle kigge på et eksempel på en form for tekst, som man kan analysere med den her kommunikationsmodel, så kunne det for eksempel være et tweet fra Justin Bieber. Jeg er gået ind på Justin Biebers Twitter-account her, og har fundet det her tweet. Det Justin Bieber har skrevet er: "Nice job, Meghan Trainor. #mistletoe, smiley." Og så har han lavet et link til en YouTube-video, hvor kunstneren, sangerinden Meghan Trainor, hun laver en coverversion af Justin Biebers sang Mistletoe. Så hvis vi skulle kigge på, hvem der er afsender af den her meddelelse, så vil man sige, at det er Justin Bieber, eller eventuelt hans en eller anden kommunikationsagent, som står for hans Twitter-profil. Men hvis vi antager, at det er Justin Bieber, så er det den her unge kanadiske popsanger. Og mediet eller kanalen her, det er så Twitter. Og det er et tweet, vi har med at gøre. Og meddelelsen, det han har skrevet her, "Nice job, Meghan Trainor", kan man se som værende en opfordring til at lytte til den her coverversion. Hvis vi kigger lidt nærmere på det, så kan man sige, at hensigten med den her meddelelse, den kunne være meningstilkendegivende og holdningspåvirkende. Justin Bieber giver sin mening til kende. Han mener, at hun har gjort det godt, Meghan Trainor, og han vil gerne påvirke vores holdning, altså fansenes holdning til den her video. For det er netop det, vi skal til nu. Det er modtageren. Hvem er det, der modtager den her meddelelse? Og her vil det så være Justin Biebers Twitter-fans, som ser det her. Hvis vi skal kigge på, hvilken situation den her kommunikation er indlejret i, så kan vi sige, at situationen er den, at Justin Bieber er en kanadisk popsanger, og Meghan Trainor, som er en amerikansk sangerinde, hun har lavet et covernummer af Justin Biebers sang Mistletoe, som er en julesang. Og det er tweetet den 30. november, så vi nærmer os juletiden. Situationen er også, at det foregår på de sociale medier. Og det samfund, det er indlejret i, vil jeg sige, er det vestlige samfund, da det primært er det vestlige samfund, de her kunstnere, de er kendt i. Og det er primært her, mange unge især har adgang til sociale medier.